Velkommen til denne tekniske guide om HP Victus 16 R0020NS. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Mange brugere oplever, at deres HP Victus bliver så varm, at det er umuligt at røre ved den. Dette kan skyldes, at ventilatorerne ikke fungerer korrekt, eller at der er samlet støv inde i enheden. Hvis dette problem ikke bliver løst i tide, kan det føre til alvorlige skader på hardwaren, hvilket kan være dyrt at reparere. For at udføre denne reparation skal du bruge en stjernes kronerugetrækker, en flad S-kronerugetrækker, en pensel til at fjerne støv og en antistatisk håndledsrem, så du undgår at beskadige komponenterne. Først skal vi åbne enheden forsigtigt. Start med at fjerne S-kronerugerne på bunden af computeren. Vær opmærksom på, at nogle S-kroneruger kan være længere end andre, så husk, hvor de sidder. Når S-kronerugerne er fjernet, kan du forsigtigt bruge den flade S-kronerugetrækker til at løsne klipsene, der holder låget på plads. Når du har åbnet enheden, skal du finde ventilatoren. Den er normalt placeret tæt på CPU'en. Kontroller, om der er støv og snavs, der blokerer ventilatoren. Hvis det er tilfældet, kan du bruge penslen til at fjerne det. Hvis ventilatoren ikke fungerer korrekt, skal du S-kroneruge den af og tage den ud. Vær opmærksom på, at der er kabler, der skal afmonteres, så vær forsigtig, når du løsner dem. Når ventilatoren er fjernet, kan du installere den nye ventilator ved at fastgøre den med de samme S-kroneruger og tilslutte kablerne igen. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk, at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når alt er på plads, skal du lukke enheden igen. Sørg for, at alle klipsene klikker på plads, og S-kronerugerne tilbage i de korrekte huller. Det er vigtigt at kontrollere, at alt fungerer korrekt, før du tænder for enheden igen. For at forhindre, at dette problem opstår igen, er det en god idé at rengøre din HP Victus regelmæssigt og sørge for, at der ikke er støv, der samler sig i ventilatorerne. Desuden kan du overveje at bruge en kølepude for at holde temperaturen nede. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.